Hej, og velkommen til. Jeg har rundet 5.000 subscribers. Jeg er kommet til, kan man godt kalde det, at love at lave en video med facecam. Så det bliver nu. Hvorvidt det bliver noget fast, det ved jeg ikke. Det kan være, det kommer en gang imellem. Det kan jeg ikke love. Det kommer an på, hvor meget venner mig til det. Jeg synes det her allerede nu, at det er rigtig, rigtig, rigtig akavet. Men ja, jeg har lovet det. Jeg skal nok også gøre det, så yes. Videoen det er sådan lidt et par games, der er taget i løbet af dagen. Det startede lidt med solo. Det har jeg ikke prøvet at optage før. Så det tænkte jeg, det kunne jeg prøve nu, hvor jeg også lavede noget nyt med facecam. Så hvorfor ikke prøve solo også? Jeg spiller ikke så tit solo. Jeg bruger mig ikke om det. Så det er meget sjovt at spille squats eller duo. Så det prøvede jeg. Og så efterfølgende spillede jeg så noget squats med nogle af de andre. Så ja, nyd videoen. Og så vil jeg sige, at nogle rigtig dejlige mennesker, som jeg skal gøre ligesom jeg gør. Og det er at gå ned i itemshoppen. I højre hjørne, tryk support og creator, og så skriv køn. Det hjælper mig meget, og alle jer der gør det, tusind tak. Det sætter jeg kæmpe pris på. Jeg synes skærmen ser så lille ud. Hvorfor gør den det? Det kan også være det bare indvælden. Nå. Men jeg forventer nu, at jeg kommer til at dø lidt hurtigt. Jeg har ikke spillet så meget de sidste par dage. Ja, jeg har ikke lige haft tiden. Og jeg har ikke rigtig varmet op. Så det bliver også interessant. Oh fuck. Han bot. Ja, i hindsight så skulle jeg nok lige... Ja, jeg skulle nok bare have varmet en lille smule op først. Så blev jeg så klog. Jeg er en bot. Nå, okay. Jeg er en bot til det her. Otsen, får jeg dør? Det er faktisk okay stort, tror jeg. Bum. Det... Jo, jeg overlevede. Jeg fik et kill. Yes. Kunne der ikke lige være en zombie spawner hernede, tak? Jo, det kunne da godt. Den kan jeg bruge. Øj, de høje, mand. Hvorfor er de så høje? Okay. Så de her zombie, jeg forstår ikke, hvorfor de tænkte, det var en god idé. På nogen måder, virkelig. I don't get it. Where you at? Hello. Der var en her. Oh no. Jeg hader buildfight her. Ja, vi går lige væk. Oh my god, I'm so bad at this. Hvem fanden er det nu en sniper? Oh my god. Nå. Og der er en mere, okay. Ja, så må de gerne fight lidt. Det vil ikke gøre mig noget. Oh fuck. Jeg er ikke match til det her overhovedet. Ja, yeah. Kan jeg komme op igen overhovedet? Lige. Okay. Ja. Pick. Jeg er ikke match. Bloom. Tak. Det var ringen. Det var rigtig, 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 rigtig dårligt. Nå. Oh no. Oh no.
Where did he go? There. Du får ikke lov til at hige, min ven. Glem det. Bye-bye. Og jeg må også undskylde jer måske lige. Man kan se, at jeg hoster en gang imellem. Jeg har lidt dårlig hals lige for tiden. Så jeg muter hver gang. Det er lidt bedre uden facecam, for der kan man ikke se, at jeg gør det. Åh, oh, fuck. Ej, det var jo rigtig uheldigt. Lad være med det der, tak. Og der er zombie også, tak. Nej. Oh my god. Lad være, tak. Jeg troede lige, der stod en der foran det der fugleskram, så man kan ikke se ham mere. Og der. Ah, hello. Hello, buddy. Come to me. Come to me. Let me kill you. Why? En heavy sniper. Nå, to heavy snipers. What the fuck? Eller var det en anden? Der er en, der skyder crossbow efter mig. Men igen, det kan jo være hvor som helst fra. Hvordan ramte det ikke? Hej. Ja. Oh my god. Hvad laver jeg? Could you die, please? Thank you very much. Du er død nok. What the fuck? Hver gang af. Hvordan? Okay. Kom on, lad være. Oh, ja, hvad laver jeg? Tak. Kæft, jeg er en bot. Bye bye. Ah, nå, det går du udmærket nu. Det var lige ham den sidste. Bye. Her går også. Oh my god, hvad er det? Hvad siger jeg i gang i? Han one-shot mig lige om lidt, ham er godt, ikke? Kunne han lade være, tak? Oh my god, han er irriterende. Oh my god, jeg er en bot. Hvad laver jeg? Oh my god. Tak. Ej, du er tæt på at gå galt. Åh, jeg er en bot. Nå. Ja, det skulle lige ligne mig rigtig meget at choke der. Nå. Jeg fik et win. Yubi. Med facecam. Yay. Jeg skal lige beskytte mig mod ham der. Jeg har en hund, der sidder og siger... Ej, nok. Jeg har ikke fundet noget våben her. Han one-shotted mig. Jeg har en kro af jer, så er der skjort. Ikke først. Nej. Jeg skjort min af en min. Ja, det er en nok den. Og en ramt 54. Og ham af jer skjort. Den er midt. Den er midt! Okay, jeg tror jeg faktisk sagt jer op. Det er en. En nok. Knocket. Den gik op. Åh, der. Han er her. Mås. Ja, dem. Jeg siger ikke dit, eller mit skin, det er sejere end dit særge, men det er det altså lidt. Jamen prøv nu... Lige på scoreboardet, ikke? Prøv nu at kigge. Prøv at se, hvor sej jeg er. Der kommer jeg lige til at kigge på scoreboardet. Der er det, jeg lige har glemt, hvilken kamp. Det var et til kønne. Åh, kønne, han er dårlig. Ja, to sammen den anden, ikke? Ja, jeg har lige glemt, hvordan man tjekker scoreboardet. Det er faktisk sådan, man måler, hvor klokken skin tager i det spil der. Ja, det er... Okay, to sekunder. Vingen er 30, han på zipline, der tog væk. Han knocked out. Yeah. Boom, kom nu. Tak. Andet later. Op ved. Er vi i scrims eller sådan noget? Der? Jeg ved med mange. Åh. Oh. Okay. Kan I lige have et pick-up? Kom så. I... Er du med? Nu ramte det ikke. Sådan. Jeg ramte. Hey, vores Minecraft, det er her. Det kan ikke gå galt, det her.
Det kan gå rigtig galt. Det var der nogen lige derovre. Ja, ja, ja. Alt er under kontrol. Ja, jeg har ikke match eller hvad. Nej. Tak. Der var det match. Det er den sidste. Han har en trapper nu. Mange i nakken? Nå, det var den sidste. Det her var bare mega langt væk. Du var over airdroppet. Ja. Det er sgu da vigtigere, mand. Hvad var der i det? Han skulle løbe. Åh, nå. Sådan, mand. König får også et win til os. Mange kills ved Kønne. Det snakker vi ikke om. Return to lobby. Nå, jeg fik 5. Hvad med dig, Kønne? Jeg fik måske Mendonzaki, og det... Nå, det, okay, det er det, du går op i. Okay. Jamen, det er jo åbenbart det, der vurderer, hvilken skin, der er bedst, så... Okay, jeg gik en, der sidder helt nede bag. Han har low ham i midten. Knocket en. For han havde en knock her. En, der pusher mig. Ja. Ham den ene, der er 2'er. Jeg kommer. Get one. Ja. Jeg er først i jeres deres ven. Det der gjorde han. 42. Er der en, der er 42 derovre? Der er en, der er 5 ned på bjerget. En ramt 50 shot. Knocket en. Nice. Kan du ikke bare fortsætte? Det kan vi da. Oh. En endelig liv. Finished hans mate. Nej. Øj, du greeter den kun. Ja. Det vil blive okay, alt ikke rigtigt. Han sidder bare ovenpå. Ja, han er endelig liv. Det virker også. Okay. Hej. Han gik bare ned direkte på for at blæse. Okay. Det her skal være kanten, så svarer han her. Boom. For vi ham. Fuck. Fuck. Åh, oh, nej. Nej! Jeg var måske ikke lige rejde til at highlight videre, men Nej. Nej. Det er sgu unlucky. Og de er shotguns begge to, lyder til. Så. Det er nok. Oh fuck. Det er det. Over her. Der gør den ikke skyde. Dang it!